Here we go! Imposter 2 times in a row. Nå, lad os satse på, at vi ikke dør den her gang. Let's shoot some asteroids. Bing, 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 bing. Admin. Rip. Så for sat. Ej, dårlig tegn. Hold da, der er 2, der er døde. Sigga, hun er allerede for blødt. Ja, hun blev rigtig meget ind i admin. Hun er ret meget død. For helvede. Ja, inde i admin. Jeg vil gerne fuldkille Mille. Og det, jeg ved ikke hvornår. Det skete sådan lige med det samme, tror jeg. What? Fordi jeg var oppe og skyde kometer først, og så gik jeg ned til admin og ville swipe mit kort, og så lå hun lige død der på kortet. Jeg har kun været over i reactor. Altså jeg Så var jeg- weapons, ja. og så skulle jeg til at ned til O2 og så fikse det der. Ja. Så fuck, Daniel alligevel har fået en mørk stemme, mand. Ja, en hel del, fordi, men vi ved ikke, hvor det andet lige nødvendigvis er. Jeg har slet hvor ikke set Sille noget over i ligger. venstre side. Jeg har ikke set Sille over i højre side. Jeg står i navigation, der er ikke nogen i hvert fald. Nej. Nej, Sille var ikke. Hvilket lig jeg fundet? Altså, Jeg har fundet Sigga på admin swipe card. Okay. Jamen, der var mange, der var over i navigation, og vi burde Så er vi ikke kunne 4 i clear alle, der har navigation. været derovre. Ja, Er der nogen, der har noget her? Er det ikke bare skip road? Altså, hvis vi ikke har noget. Emil, det var da meget hurtigt. Det lyder så. Det æder med sauce at sige, når vi har sindssygt meget information. Min lagerplads bliver fyldt. Og faktisk Det er ikke jeg så Emil den her gang. Benzin, jeg så Mille. Jeg så Guldrev komme op fra Meteor og på vej over til Navigation. Jeg ved ikke, om han kunne have nået det. Det kunne han måske teknisk set godt. Jeg er stadig i navigation. Jamen, du kom vel op fra Meteor, og jeg løb hen mod Ja, jeg kom fra weapon til at løbe ned til navigation. Det er korrekt. Så hvem er SOS igen? Hvem er det der? Ja, SOS? hvem er vi ikke til højre? accountet for? Altså, jeg har kun været Emil. til venstre. Altså Emil har været sammen med mig op. Er der nogen, der ved, hvor Emil er? Ida og til venstre. Ja, jeg har lige stået og lavet et eller andet... Ja, jeg var der Emil. Et eller andet mor, eller hvad? Jamen altså, der er no way, jeg kunne ikke gamle stil. Altså, Man kan godt, Emil. Nej, vi snakker for meget. Kan Ja, vi lige... vi tager en chance, og jeg tænker, vi vinder. Det var også på mig! hvor er det? Ej, vi får ikke engang at vide den her gang. No! Nå, nu skal jeg ned og swipe nogle cards. Hvad sagde han? Sådan. First try. Ish. Skal vi... Vi skal ikke ud med skrald, skal vi det? Jo, vi skal skrive med skrald. Skal vi lige tage... Ordinate electricals. Kæft, det var dårligt ramt, det der. Ej, hvad er der så? Let's go. Binde. Fedt. God blomst. Ej, men vil du holde op? Det er jo sjovt, at alle løber væk fra. Jeg kan godt lige nå den her. Jeg sagde, vi kunne sagtens nå det. No props, no props. Fix wiring, og så skal vi have garbage ud heroppe. Hoodie. Binde! Okay. Jeg ved ikke, om vi har al information i hele verden her. Altså, hvad er den eneste, der hører til en lille pivlyd, da personen døde? Jamen, det er Må en jeg speaker. spørge, hvem er i storage?
Squeaker. Hvem er i stories? Spørg. Benziner. Ja, altså jeg er i cafeteria. Jeg ved ikke, hvem der stod op ved vejen deroppe også. Ej, men altså, så det, men jeg er lige forbi storage. Hvem var det, vi var til højre til at starte med? Det var mig, Versinger, Guldreven, Simon, Benzin. Ja, Så den står jo lidt mellem Athena, Sliva og Danny. Ja, men jeg løb oven på Versinger og Mester Sort. Lige nu. Jeg løb helt i starten. Er der nogen, der kan clear nogen her? Fordi at... Altså, jeg kan clear Versinger, han står bare... Der er den Står den mellem Liva og Danny, eller hvad? Den er mellem Liva og Danny og dig, Selfie. Benzin. Hvor var det henne? Nå nej, det er selvfølgelig blevet dræbt efter. Athenas, da det er der sker sabotage. Hvorfor er det, du løber ind i admin, Athenas, og så løber ud af admin, og så løber over til security, i stedet for at gå hen til den anden? Det var fordi, at jeg kunne Hvem se var det? på det der kort Benzin. der, at først var der 2 mennesker i electrical, og der var ikke nogen omkring dig ved security, og så kan jeg se, at der pludselig er 1 i electrical, og så 1 i security. Og så løb jeg ud for at se, om der var noget. Benzin. Var det ikke Bums, der løb ud af Det var dig og electrical? Liva, der tog højre af den der oktagon, ikke? Ja, hvem var henne den først? Hvem så løb ud af electrical? Wait, du skal slet ikke kaste på mig. Jeg står over Nej, på jeg Versinger spørger, om på du games. løb ud af electrical, fordi du løb op til security fra et Jeg andet aner sted. ikke, hvor jeg løb hen. Du løb Jeg kan op ikke til huske det. Jeg skriver her. Ja. Okay. Jeg ved faktisk ikke, hvem det er. Ja. Jeg jeg swiper næsten. Nej, okay, vi ved Det er Danny, det er Danny. Ja, der, mand. Jeg bare lave min task. Da. Cafeteria. Nej, jeg koger. Nej. Der er slet ikke der en skid her. Garbage. Okay, det behøver jeg ikke. Super. De er fucking hurtige jo. Nå, weapons, det er herinde og så ned, ikke? Nej, det var weapons, det skulle op i toppen. Ja. Koge rundt der, man. Kæft, det er lang tid siden vi har spillet det her. Download weapons to my tablet. Do. Thank yous. Mangler vi en opgave, der er halvanden opgave. Athenas, du kan godt gå væk. Athenas, gå væk. Versinger er død. Versinger er blevet myrdet på cams. Og jeg så Mille og en eller anden stå og danse ude foran cams, inden jeg gik derfra. Bimse og Mille, jeg har lige været der. Var det Bimse og Mille? Jeg har også lige været der nemlig. Altså, jeg har lige set Athenas nede i nede ved Shields. Der er 2 i Shields, ja. Det er mig, Athenas. Jeg ser på, hvad det hedder, admin-boardet. Og der står der 1 i security og 2 i reactor. Altså, Benzin, han døde lige efter jeg var gået ud af medbay, der hvor jeg var gået ned med dig. Og der var, jeg kan ikke huske, om der var Mille og Bimse vist. Ja, Mille og Bimse, de stod midt på gangen, og der var en på camps, det må have været Versinger. Så løb jeg ned for at tage mere benzin, juletast, og så løb jeg tilbage, og så er han død. Jeg har en lille teori om, at det er Liva her. Fordi Ja, altså... Før jeg går ned i medbay, er dørene låst, og der var cans på. Der stod jeg og kiggede på cams. Jeg så dig og Athenas løb derned. Så går jeg ned,
i midtbag, og da jeg kom op igen, er camps det væk. Altså, mig og Mille har midtbase-scannet Jeg hinanden. løber ned i electrical. Jeg tænker, Liva kan nemt have ventet fra security til... Så Bimse lige ham og Mille har medbase-scannet. Ja, vi har scannet. Er visual tasks på? Nej, men det er midtbase. Midtbase-scan. Midtbase, den er stadigvæk. Og mig og Mille løb oven på hinanden. Og jeg har den runde, hvor der er 1 kill. Medmindre Emil ikke var en imposter. Og den runde, hvor der er 2 kills, der løber mig, Simon og Benzin cirka sammen. Okay, så Benzin burde også være clear. Sort var clear i den runde, hvor der er død 1, efter vi har stemt Emil ud. Den står stadigvæk mellem Liva og Danny. Altså, jeg er Det er self-report. Hvis der er i live, så taber vi lige nu, hvis det stemmer forkert. Så hvem stemmer vi på? Jeg hyggevoter lige. Hygge stemmer på Liva. Ja. Okay, fedt nok. Det hedder jeg alle sammen. Emil, lad være med at dø så tidligt. Emils mic er indstillet til, at vi ikke kan høre, om han råber. Jeg ved ikke, se, hvad jeg var. Og vi husker at mute. Det har vi. Bente. Hvor sygt bare. Jeg lige ved. Mille, hun er med deroppe. Og Danny. Fordi nu er den her for good luck. Det var ikke for lov til. Fix lights. Og det lader som om, at vi... Nede i storage finder jeg Danny. Nej, hvad hedder han? Hvad? Athinas. Jeg kan ikke udtale det. Athinas. Nede i storage. Jeg har lige været oppe og svært kort. Jeg ved ikke helt... Det har du ikke, den op, det har vi ikke. Jo, vi har. Jeg har selv gjort det. Hvor er bodyen henne? Storage. Storage. Skal vi ikke bare være glade for, at jeg er i live igen? Jamen, jeg kunne ikke se det, der var mørkt. Er vi ikke sådan 8 og vi er admin eller sådan noget? Jo, der er 6 derinde. Hvem er det, jeg går... Hvem er det, jeg ser helt... Hvem er det, jeg ser med shields? Jo, der er ikke noget lys. Det er man lade være med, det er så stærkt. Altså, jeg følte med Mille ind i admin nede fra storage af. Jeg siger det bare. Da der var mørkt. Danny. Jeg fik op i storage, ser dig, Danny, jeg ser dig gå op. Hvordan kan du se mig, om lyset er slukket? Før lyset er slukket. Nå, jeg så ikke dig. Okay, sus. Imposter vision. Hvordan er det sus, du er imposter vision? Hvad mener du? Okay, jeg står nede i shield. Hvem er det? Er det guldreven? Ja, nej, jeg er ikke shields. Jeg er over i electrical. Ja, men jeg ved det. Jeg så en nede i shields. Og så kommer der en ned fra navigation. Og så går jeg op i admin for at swipe kort. Og så lige inden jeg gør det, så ser jeg, hvad hedder det, på den der gang, mellem shields og storage. Eller shields og navigation. Lige. Hvem er de 3, der lige har været navigation? For der er 3, der jeg har lige været der. Jeg har også lige været der. Men så er det ikke... Jeg så, vi var på admin, og de alle 3 går især med shields, og der er en, der mangler. Så... Altså, ja. Altså, jeg gik op til O2, hvis det er det, du spørger. Så det må være den nummer sidste. Ja, nu siger jeg noget, ikke fordi jeg er imposter, men skip vote, fordi der er ikke nogen, der ved noget. Nej, jeg enig. så Mille komme fra storage. Og det jeg sagde før, så det stemt ud nu, ikke? Så godt. Det er rigtig meget information. Lige nu har vi ingen information. Nej. Du skal slet ikke sige mit navn. Nu er jeg sikker på, at vi har dem hernede her. Det er Sika og Benzin. Har vi nogen her på camps? Hvor har vi folk hen? Benzin og Bente løber der, de løber ned deroppe. Så har vi Bims.
Så I kan lige være Værsinger. Mille. Bumse. Jeg vil godt lige skynde mig at sige, jeg så Emil dræbe lige foran mig. What? Hvorhen? Lige før navigation. Nej, det er Emil over i admin sammen med mig. Ja. Jeg har lige set Emil slå ihjel lige foran mig. Okay. Jeg har faktisk noget vigtigt her, for jeg har set Guldravn og Danny var alene i Electrical. Det er ages siden. Det er ages siden, jeg har været i Electrical. Ja, men mig det kan jo sagtens være Emil og Danny, vi står inde i Electrical. Jeg går så ud. Vent med at stemme. Er stadig derinde. Vi venter. Vi går ud, så kommer Guldravn ind, så kan jeg se, der er en, for jeg går på admin, en der, venter til Midtb, og tænker, det er der ikke. Det er ligegyldigt, og så er Danny død. Og jeg ved ikke, om det er Electrical, men hvis det er det, så... Hvor er du henne? Nej. Electrical. Det er Electrical. Det er en, der venter fra hvor til hvor? Det ligner, der er en, der venter fra... Hvad hedder det nu? Fra Electrical. Så er lige pludselig der 2 i Electrical, og så er der en i Midtb, lige pludselig. Okay, det så det jeg gerne vil sige, jeg så, Guldrev kommer fra security, løber nedad imod electrical. Jeg løber ind i security. Det er mens sabotage er i gang. Jeg tænker, han er myrdet derovre. Jeg skal lige tjekke, hvem er myrdet. Jeg kigger på security, jeg kigger på cams, og så tjekker jeg over reaktor. Da jeg så løber tilbage og hen mod medbay, kommer han ud fra medbay, og jeg tænker, han kan ikke have noget fra electrical hele vejen rundt ned i medbay og så ud derfra igen. Så det er lidt sos, det der Guldrev. Det virker som om, du måske har ventet. Med Danny. Altså, jeg løb ud derfra lige efter I løb væk derfra. Den er klokkeklar, Guldrev. Ja, altså, den er så lidt. Guldrev. Så du har ikke også været alene, eller var det kun mig? Jamen, jeg gik... Hvem er det? Jeg gik forbi Sille, tror jeg. Ja, vi gik forbi stem Guldrev. Det der, det er sådan... Men det er Bente, der har rapporteret det! Ja, det er Electrical. Trust. Danny ligger midt oven på en vent. Det med... jeg skulle lige... Det må du godt lige sige noget før, Bente, ikke? Det sagde jeg også. Det hørte jeg ikke, sorry. Helvede. Hvis det var lort, vi så væk op deroppe. For helvede, mand. Jeg ved ikke, om en stakkels blok bare her, det er helt død. Det var da sindssygt. Emil. Ja. Okay, kun en død. Hvorhenne? Hvor folk kan. Jeg er Electrical. Mille? Ja, Mille, hvor er livet? Må jeg lige clear en? Der var en chefskifte, der var som værsinger. Så jeg ved, at værsinger er clear, for jeg så dem 2 steder på kagen. Men jeg har lige set... Det ved du jo ikke. Bente, og hvem var det ellers? Hvem var det, der gik ind i reaktor bagefter? Bente. Det var Emil. Det er Emil. Så Bente og Emil, og vi har været i den der side hele tiden. Ja, hele tiden. Og benzin er på kagen. Jeg ved, værsinger var 2 steder på én gang. Jeg er i Electrical lige nu, og jeg var over i reaktor også.
Må jeg høre, hvor lyder henne? Så er der jo kun Mille tilbage. Liva kom lige ind i Electrical til mig. Ja, altså jeg har rendt over i højre side. Jeg vil gerne sige, at jeg så også en værsinger rent rundt derhen. Men det har jo så været en anden side, og Liva gik med os, så er det jo kun Mille, der kan være. Liva, hvor kom du fra, før du kom i Electrical? Ja, Liva gik med os. Det er så fucking i Electrical, der kom jeg op fra Reactor. Fandt ud af, at jeg kunne vente. Værsinger har noget at se mig. Jeg har lige set to stå inde i Reactor, Malte. Ja. Men der lige er kommet ud. Det er mig. Jeg ville skyde på, at det er Mille her. Ja. Fordi jeg står i gangen for at kigge om så er en, der står og laver... Jeg ved, Benzin. og Simon var over med mig, og jeg ved, at Værsing også var derovre, for jeg så ham, og jeg så ham. Og jeg Så altså har I stået sammen? Altså jeg har set Værsing over i... Ja, men der var 2 af Værsinger på games, det vil sige, a.k.a. en shapeshifter har skiftet over til Værsinger. Det kan jeg jo så høre. Men har du set Mille være i den side, Benzin? Nej. Altså ikke over ved... Altså jeg tror, det var Bente og... Mille, jeg så op i... Ja, det var Sille. Jeg stemmer på hvert. Jeg ved, hvad I stemmer. Nej. You son of a... Alright. We'll see. Hvorfor står I alle sammen og spørger i venstre side? Hvad er det for noget? Det var uheldigt. Unlucky. Vi går. Let's go! Var det ikke Mikkel? Igen. Og så får jeg også lige Hvad var det? Var det Guldrev og Mille, eller hvad? Ja. Det var Guldrev og Mille. Hvor er det fucking irriterende, at du kommer op over fra Reactor af. Ja, det var heldigt. Det var heldigt. Jeg sagde også, det var eddermame hurtigt, du kom over til Medbay, sagde jeg. Guldrev dræber mig, så kommer jeg ud af Deathscream, og så er han bare væk. Men hvorfor siger du, at Emil var med dig i admin? Jamen, det var fordi, jeg så Emil dræbe derovre. Jeg satte poster igen. Ja. Nej, ikke igen. Let's go! Shapeshifters. Nej. Nu skal vi jo det lige. Nå, altså vi skal jo have gjort et eller andet smart her. Kæft, der er mange hernede, mig. Sikker herover, Mille løber herover, Benzin løber security, Danny kommer også ind i security, og Sikker løber forbi. Det var helt sindssygt. Og nok ikke ham der, fordi Benzin har jo sjovt nok lige set os. With the spaghettis, with the spaghettios. Bare rulle, jeg lever. Hvor er de henne? Nej, må jeg lige spørge, inden jeg siger for meget. Sika, løb Guld ud før dig, eller var han stadigvæk inde ved dig? Hvor er Guld? Hvornår snakker vi lige om? Du har lige været inde i Electrical. Ja. Ja, der var Guld inde med os. Ja, jeg tror, han kom efter mig. Ja, men gik han før eller efter dig? Han gik sådan 2 sekunder før mig, vi gik næsten ud samtidig. Okay. Han er oppe ved security nu her, og jeg... Ja, er det nede lowerlivet der? Nej, må jeg spørge noget andet? Sika, løb du forbi Værsinger i Electrical? Ja. Ja. Okay, så er det Guldreven her. Fordi livet ligger lige ved lower engine. Guldrev, hvad har du at sige? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Jeg har glemt min task.
Fanget med bolden med nissesuppen. Du skal jo klare din task. Du skal ikke glemme den, for helvede. Nej, jamen... Hvad stemmer vi? Jeg stemmer for skip boat. Det var der et par stykker, jeg gider ikke stemme mig selv. Jeg har altså stemt på. Den der ikke har noget forsvar. Oh shit. Var det værsinger? Nej, det var kun noget. Jamen, altså... Og så det er ikke værsinger. Ja, jeg havde stemt Emil, hvis det var mig i live. Altså. Ja, okay. Jeg har nok også gjort det. Fuck ja. Hvor det var ikke på værsinger. på mig. Han sagde, oh shit, du sagde, jeg skulle stemme. Nej, det var ikke mig, der sagde, oh shit. Nå, så var det... Rap mig i røven, mand. Lortespil. Hvor er det der bare sindssygt. Hvis vi får Bente derind, skal vi lige lukke med os sammen inden. Jeg siger, det står heroppe. Det er kun Bum, der står tilbage heroppe. Bum står bare Camper Games. Det skulle vel aldrig være værsinger, der er over på Games igen. Eller i security, nej, det er Mille. Hvad gør vi bedst her? Ja, hvor har vi værsinger der? Shit, der er mange der. Emergency meeting. Hvad? Hvad? What? Okay, vi har den samme tanke der, Værsinger. Nu tror jeg på klappen. Hvad, er der en rolle, der kan æde Line eller sådan noget? Ja, for Nej. det er han er Ja, på livet. det er der. Viper. Nå, ja, det er der. Okay, det ligner rigtig meget, at Simon han åd et lig over ved... Ja, Bimse han stod ovenpå et lig, prøvede at gemme det eller sådan noget. Nu er han død. Ja. Hvad? Nej, jeg tror ikke, han kan æde. Er det ikke kun en imposter? Fordi jeg så på Camps, at Sille myrdede en på Camps, så jeg. Hvad? Og så løber Sille væk fra det, men så kommer Bimse hen, så står han sådan lidt og danser lidt ovenpå det og sådan noget. Og reporter ikke rigtigt. Jeg står sådan, kom nu report, det var helvede. Og så lige pludselig så forsvinder livet. Jeg har været sådan FK hele runden. Jeg har sådan ikke været til stede. Det er løgn, jeg så dig lige løbe på camps. Ja, jeg har næsten lige været til stede. Sådan det sidste på... I min starten var jeg ikke. Jeg gik, og så var jeg FK, og så kom jeg tilbage igen. Jeg skulle ikke noget til, at jeg døde. Og så til sidst så slutter man, så går jeg over og reporter det. Og så da jeg så får trykket på knappen, så viser det sig, at Bimse er død. Men man ser jo på kablet, at det der lig, det forsvinder fuldstændig. Men der var ingen lig, der er kommet over. Jeg kan i hvert fald clear Mille. Kun med basic nu. Altså mig og Benzin står på camps lige nu. Jeg ved ikke, hvor livet skulle ligge, hvis det er. Jeg har trykket på knappen, for jeg kunne ikke finde noget lige. Det ved jeg godt, men hvor så du? Du sagde, du så et lige forsvinde. Jeg så lige over ved navigation, jeg så knoglerne af det. Ja, det var sådan lige på kanten af camps, jeg kunne se det. Jeg er ved navigation nu. Hvor har du bevæget dig rundt henne? Han kom fra camps, og jeg løb ned i bunden. Hvor fanden har jeg bevæget mig rundt? Jeg klarede nogle electrical, og så er jeg løbet hen til security. Det er basic det. Okay. Det er bare fordi, jeg synes ikke, det var så lang tid siden, jeg nemlig så dig over omkring reaktormodet. Så jeg synes bare, det var hurtigt. Så jeg er i tvivl om, der har været en shapeshifter til stede. Nej, altså jeg var over security, så det var mig. Ja, han var i security for 30 sekunder siden eller sådan noget. Jeg så bare, at Sille løb væk fra det lige, der lige var blevet myrdet. Det kan også være smart nu for værstinger, der trykker på knappen, og han lige har dræbt nogen. Der bliver godt nok kastet lidt rundt omkring med stemmerne. Okay. Jeg vil sige, at jeg er så forvirret omkring, om Simon spiste et lig.
Let's go. Okay. Vi sørger for, at hun kunne dræbe værsinger. Det var et kæmpe... Sille! Ej, nu må de knapper der stoppe. Hvad? Hvad? Sille, stop med at trykke på de knapper der. Hvad? Sille, hvor er du henne lige nu? Jeg er i reaktor. Reaktor? Jeg står i gang med at lave sådan en, den der bibelibub, den der du skal følge. Det passer. Ja, jeg har lige været over at se hende. Jeg har lige set hende derovre. Jeg har taget mig 30%. Jeg kan ikke finde ud af det. Altså, jeg har ikke nogen hukommelse. Jeg forstår det har shapeshift noget, det forvirrer altså mig. Fordi jeg har lige haft Sille i røven på mig, fordi jeg så hende vente ind til reaktor. Og så løbet hele vejen efter mig til cafeteria. Men hvis der er en anden, der har set dig, så er der en eller anden, der løber efter mig. Altså, jeg mødtes sammen med Benzin og Mille. Hvem var det, vi var nede i storage? Vi kan godt udelukke en, så. Jeg har stået i reaktor meget Altså, jeg har lige set Benzin. Og så spillede jeg vand ud over Sille. Altså, da jeg gik derfra, der kom Sille ud af reaktor. Sille er den eneste her, jeg ikke har set. Du stod og lavede den der ved security. Jeg kunne se på min skærm, at der var en, der ventede, og så gik jeg op, så kunne jeg se Sille stå helt nede i hjørnet, hvor jeg bare løb. Og så kunne jeg se, at du var oppe i engine, hvor jeg bare løb over til cafeteriet, men der var lukket døre. Jeg har været i reaktor meget tid. Er du sikker på, at det er mig? Sille. Jeg er ret Så hvorfor stemmer vi ikke derud, når der er, hun har dræbt Pukka, eller foran nogen 2 gange nu? Må jeg spørge, Sille, har Bente været over dig hele tiden? Det kan jeg ikke huske. Det har jeg ikke været. Jeg har været i Midtby. Jeg har været over hele mandet. Jeg har bare været ved mig, altså jeg har bare været ved reaktor og prøvet at lave den der, og jeg skal stadig lave den, fordi jeg nåede aldrig at blive færdig med den. Jeg er virkelig dårlig til den, fandt jeg ud af. Altså nu ved jeg ikke, fordi jeg er ret sikker på, at Versinger han kom op fra security af, hvor at, jeg kom ned fra electrical, og så løb vi forbi hinanden, hvor jeg så ser Bente stå og lave noget, og så venter Sille. Så jeg tror, det er Sille. Men jeg har været i reaktor hele tiden. Jeg synes lige, vi skal stoppe med at vote mig her. Jeg har ingen idé. Sidste gang du sagde det, der var du imposter. Sådan. Let's go! Hun er godt fast i, hvad du ser. Du skal ikke lukke mig! Kunne du ikke dræbe mig? Nej, jeg havde 2. Skulle vælge at lukke dørene, så jeg kan ikke komme ud. Og så venter jeg, og så kommer du ind, og tænker, jeg har 30 sekunder. Fuck mit liv.